Altså det er noget forskelligt, synes jeg. Altså, der er nogle læger, hvor man tænker lidt, at her virker det lidt som om, at jamen, det er lidt en fabrik, vi skal have. Nu skal vi bare have nogen kørt igennem, ikke? Og andre, hvor man sådan virkelig kan mærke, at jamen, de vil godt lige være sikre på, at når man går fra den der kontrol, at man så også føler, at man har fået svar på de spørgsmål, man havde. Og ja, man synes, man var... At der var nogen, der var sådan lidt mere personlige end andre. Ja, det kan man godt sige. Ja, man får ikke alt at vide. Nej. Okay. Fordi man kan sige, ikke, jamen altså... Altså for eksempel så kan man sige, ikke, jamen det jeg fik at vide efterfølgende, det var jo egentlig, altså da jeg blev opereret, og så siger de, du skal ikke i behandling, fordi det altså vanligvis, så spreder det sig ikke. Nej. Ikke? Så fandt jeg så ud af bagefter, men det viser sig rent faktisk, at cirka for 25% spreder det sig. Okay. Ikke? Men det fortæller de ikke. Nej. Ikke? Men omvendt kan man også sige, ikke, om det har man måske heller ikke brug for at vide. Nej. Følte du sådan, at hvis du havde fået det at vide, ville du så være mere sådan afklaret med det, eller? Nej, jeg tror egentlig, måske nok, jeg ville have syntes, det havde været træls at vide, egentlig, fordi man har ikke nødvendigvis brug for at vide, om, at der ligesom er 25%, hvor det spreder sig, så vil man altid gå og spekulere. Ja, det var det. Blive udtrykt og sådan noget. Det tror jeg så på den facon tror jeg egentlig, at det kan være godt nok, at man ikke nødvendigvis får det hele at vide. Det var nok egentlig, hvor syg man egentlig bliver. Altså man kan sige, med kemo er det jo lidt sådan, det er jo ikke, altså det var ikke kræften, der gjorde, at man havde det skidt. Det var kemo. Det var også hårdt for familien. Ja. Og se, at man kunne blive så, man kunne blive så svækket. Ja. Ikke, og man kunne, man deltog egentlig ikke i noget som helst. Så det var nok det, der sådan, jeg synes, der var det hårdeste ved det.